Med applikations avancerede planlægning kan jeg planlægge inden for leadtime eller lead leadtime af de enkelte varer. Normalt når man planlægger i planlægningskladen vil man angive en start- og en slutdato herinde fra fanebladet indstillinger, og det vil bestemme den dag, man kigger fra, og den dag, man kigger til i sin planlægning. Normalt hvis man har varer, der eksempelvis har en leadtime på 3 måneder, vil man være nødt til at kigge minimum 3 måneder og ofte 4 måneder frem for at få alle behov med, så man kan nå at bestille inden for lead time. Men det betyder også, at alle de varer, som har en lead time, som er en uge eksempelvis, bliver planlagt i tre eller fire måneder, så der opstår en masse ordrelinjer i kladen, som er fuldstændig irrelevante. For at bruge lead time planning skal man først have brugt to rapporter, som man kører med jævne mellemrum. De findes herude i menuen under produktion, planlægning, rapporter, og den første man skal køre hedder beregn produktionsvares lead time. Den rapport beregner for alle varer af typen produktion. Lead time forudsendt, at man laver produktionsorder med en orderstørrelse på det, der svarer til lotstørrelsen for varekortet. Det bliver gemt i Navision, og det er en rapport, man kan vælge at køre en gang om måneden eller en gang hver anden uge, som det nu passer. Derefter kan jeg gå ind på fanbladet indstillinger og sætte hak i planlæg inden for lead time. Så jeg planlægger med lead time type, lead time. Det overstyrer min start og min slutdato, og i stedet for så bliver hver enkelt vare planlagt inden for den lead time, den har. Jeg kan forlænge lead time med en faktor, eksempelvis som her 1,2, sådan så jeg får lidt slag. Og jeg kan også forlænge den med en fast periode, eksempelvis her en måned, det kunne have været en uge, en dag. Så jeg både forlænger den med en procentsats og med en dag. På den måde bliver hver enkelt vare planlagt inden for den enkelte lead time plus de her magner, jeg sætter på. Det betyder, at varme med en lille lead time bliver planlagt kort, og varer med en stor lead time bliver planlagt lang tid. Nu er problemet, at jeg godt kan have en, en produktionsvare med en relativt lille lead time, men hvor I, der er længere nede i hierarkiet indgår en købsvare med en meget lang lead time. Og derfor er jeg i princippet nødt til at planlægge på min øverste, min topvare, produktionsvaren, i hele lead time, for at være sikker på, at jeg får disponeret den købsvare, jeg skal huske at købe hjem. Derfor kan jeg også i leadtime-type vælge at planlægge med det, vi kalder opspolet leadtime. En værdi, jeg får ved at køre den anden rapport herover, den der hedder opspolet leadtime, den beregner simpelthen fra købsvarer og produktionsvarer op igennem hele hierarkiet, hvad den samlede leadtime er for hele hierarkiet. Det vil sige, jo højere jeg kommer i jo længere bliver min leadtime. Så ved at planlægge med leadtime og vælge opspolet leadtime, får jeg på topvare den længste leadtime, og på købsvarer den korteste lead time. Og på de købsvarer med den helt korte lead time bliver det selvfølgelig kun planlagt kort ud i fremtiden. På den måde får jeg de bedst kvalificerede planlægningslinjer og får ikke en masse støj i mit klæde.